Jamen, hej alle sammen. Jeg hedder Jonathan Jørgensen. Jeg bliver snart bedre kendt som Jonathan Ransom, mit kunstnernavn. Jeg er 39 år, og jeg har spillet musik i lidt over 20 år. Jamen, jeg kommer fra en svensk mor og en finsk far, men jeg har boet på Christiania hele mit liv. Jeg har haft min daglige gang herude, og jeg har gået på Christianshavns skole og Christianshavns gymnasie og Sofieklubben. Det var der, hvor jeg lærte mine 3 første akkorder af en gammel barndomsven, og jeg spurgte ham simpelthen, kan jeg så lave en sang? Og det sagde han, ja, det kan du. Og det gjorde jeg så. Jeg gik hjem og spillede de her 3 akkorder til hudløshed, og indspillede dem på min lille kassettebåndsoptager, og der startede det. Jeg laver en god blanding af noget country, noget folk, noget rock, noget pop. Rent melodimæssigt er det ret udadvendt, synes jeg selv, men tekstmæssigt, det er lidt mere dystert. Det er indadvendt. Jeg kigger lidt indad. Det er meget personlige tekster, som handler om alt fra kærlighed til ensomhed til kampen med ens egne dæmoner, ikke? Ja. Jamen, der er mange, men Bob Dylan er en af dem. David Bowie, The Beatles. En svensk folkemusiker ved navn Cornelis Vreeswijk har inspireret mig mere, end jeg tror, jeg overhovedet er klar over. Men så selvfølgelig også det at bare vokse op på Christiania og have set gakkede kunstnere og skæve eksistenser hele sit liv. Det i sig selv er en gave og en meget stor inspirationskilde for min musik. Jamen, nu søsætter vi hele det her store projekt. Starten af juni udsender vi vores første single, Sleepwalkers and Honeymoon Stalkers. Og vi har været så heldige at få Oliver Bjerrehuus med i hovedrollen. Musikvideoen handler om at ville tage i byen og hygge sig med de bedste intentioner, men som det tit sker, når man får lidt for meget under vesten, så ender det helt modsat og i kaos og vold, og man snubler og falder, og soveren brænder ud på en bænk. Så gå ind og tjek den ud, fordi det bliver spændende. Det er filmet på Christiania det hele. Pusher Street, Woodstock, Stjerneskibet. Det i sig selv gør musikvideoen ret spændende, synes jeg. Så jeg glæder mig til at vise vores musikvideo til jer. Jamen, vi har jo yderligere 12 sange på tapetet, så vi har tænkt os at udgive nogle flere singler i løbet af året, og i slutningen af året så udsender vi så hele pladen, og alle numrene vil selvfølgelig være tilgængelige på alle streamingtjenester, alt fra Spotify til iTunes til Deezer og hvad de nu end hedder. Så gå ind og tjek os ud. Jamen, jeg vil nok som de fleste musikere gerne have stor succes, selvfølgelig. Det siger sig selv, men for mig er det bare vigtigst at bare have kommet ud med sin musik og bare få chancen for at leve af det, man elsker allerhøjst, og det er musik. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af andet, så det har bare at blive musik. Så glæder jeg.